Og ikke noget blidt. Den er sød, den her. Skal jeg prøve at gå tættere på? Er du færdig med at tage billeder for? Er det aggressivt dyr? Nej, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Ej, hvor er den sød, den er. Nej, kom tilbage. Det var godt. Hvorfor har vi ikke dig i stedet for Halli? Ja, det er godt. Kom herop. Ro på. Kom så. Kom så, dit lille TikTok. Altså også bare tæt på den her. Ja, der er flere. Der er 2 dernede også. Nej, derovre. Ej, det er jo sådan en lille bamse, det der. Den hopper ikke lige op i hovedet på mig.